Hvor siger det, der var her i sommerferien der. Der fik jeg fyldt hele lortet op på en dag 4 gange. Hold da. Med ved? Ja. Og der er 8, dengang havde jeg 80 kasser af. 320 kasser med hvede af 10. Men kunne du ikke tjene lige så meget ved at selv producere den på bunden af? Nej, det kan jeg sgu ikke. Du kan selv lave... Det er jo lavet på 5 minutter, 4 minutter. Ja, Det må da blive billigere at selv lave det. Nej, fordi så skal jeg jo tage noget af det andet fra jo. Ja, men kan du ikke også det? Nej, det kan jeg ikke.